er vi med at gøre noget, som er meget, meget, meget backstage-agtigt. Her går vi over til noget med skruelåg. Med en jordbund, som er barsk. Det er meget Chirac. Der er Mourvèdre, og der er Grenache, og der er Carignan, og alt det der mærkelige druer. Så kan man smage, hvorfor at vi skal drikkes. Så jeg står inden for en tjekke. Det er jo lige præcis, fordi vi har det er Magnum i dag. I backstage-wine, så er den jo 10 til 10. Det her er faktisk glimrende rødvin. Vi skal ned i glasset, forældre. Ej, mand.